Det går jeg på skolen. Nu sidder man her med bærbaren foran sig. Det er ikke fordi jeg skal bruge den, men lige vise et problem jeg har. Den her nede. Det der er det mest irriterende shit jeg har haft længe. Knappen falder hele tiden. Og den er også stykker dernede. Og den kan bare ikke sidde på længere. Ah, fucking lort. Og det der irriterede mig til døden, for det er fucking irriterende. Så når du sidder sådan og skriver lige pludselig, kan du bare mærke, så klikker den op. Det kan virkelig være død irriterende. Nogle gange så virker den ikke ordentligt, så endnu virker den ikke, fordi nu sidder den ikke ordentligt. Og Og problemet er, at jeg tjekkede på eBay, og for en ny knap skulle jeg faktisk give 60 kroner. Du må spise søm. Og det er mere også bare det, at selv de der metalplader, talte dem så dernede, også lidt bøjet, så de ikke engang kunne virke ordentligt. Så jeg har kuren. Ja. Så det håber jeg, jeg har. Skal vi sige det sådan? Lige til, hvad der hedder bæren, så slipper for den tænder undervejs. Det har jeg før haft. Det er faktisk røvirriterende. Så skal den slukke den igen. Lad os lige åbne og finde ud af, om det er det, jeg har købt, som der er kommet. Og det er det rigtige, jeg har fået, inden at jeg begynder at tage mit andet bag. Det er ikke ret svært at sætte. Det er faktisk ret godt pakket ind her. Sådan noget plastik pakkestas. Det har jeg ikke set før på en pakke. Men det holder kraftedeme godt, det er ikke noget, du lige river af. Det er ikke noget, du lige ødelægger der. Fucking lort. Okay. Nå, nu er det smart, så havde du ikke set, at der er. Så det er faktisk regnbeskyttelse eller whatever. Så der slipper jeg for fugtskader eller sådan noget. På den. Godt, her har vi tastaturets indpakning. Bare så rimelig godt med. Lad os prøve at få åbnet op på den. For bedste. Hvis nogen synes nok, spørger nok, hvad har du givet for det her, Robin? Jeg har givet et total af... det der har jeg givet 303 kroner for. Det var inklusiv forsendelse. Så jeg har absolut intet at brokke mig over. Det er ikke et dansk tastatur. Det er det eneste, der er at note på det. Tastaturet er på et engelsk, et UK tastatur, men der fandt vi ud af, at det ligner rigtig meget det danske. Eneste forskel, der rigtig er, at det her, er der ikke står A og O her, og dem her, det er lidt skiftet. Problemet er, at jeg kigger alligevel aldrig der på dem der længere, så det kan sådan set være ravne ligegyldigt, hvad der står, der. Men i tænder, når man ikke har tre arme, nogle gange, altså skal jeg sidde og holde min iPhone med munden. Au, fail, det smager. Sådan der. Sådan der. Kan jeg i hvert fald være sikker på, at den ikke har været åben. Så. Nå, sådan noget bubble bag. Airbag. What the fuck? Må ikke anvendes som badering, eller hvad? Okay, det var da nogle sjove instruktioner. Mit HDMI-kabel, jeg købte med. Det har jeg sgu da glemt alt om. Det går nok lidt mindre, end jeg regnede med. Men jeg gav det af for den. 15 kroner, jeg klager ikke. Det skal så gå fra Xboxen der over til min skærm. Tja, det er vel langt nok. Der er jo ingen afstand. Men her har vi det nye tastatur, som vi kan se. Hey, det er glossy. Det er faktisk rimelig dejligt, fordi så er det glossy. Man kan se, hvor beskidt og ulækkert der. Det her, der ser du ikke. Der er lige følelse helt nyt. Se, her, der har vi normale knapper.
se, ås noget snabelager, det ligger her op, og det ligger ikke her. Det er faktisk bare dejligt egentlig på en måde, fordi når vi snakker om dem her, når jeg for eksempel sidder på Mac OS X, så er det fucking irriterende. Jeg kan ikke finde ud af, hvor knapperne ligger nogle gange. Og dem her, der ligger de i de rigtige positioner. Så ja, jeg tror det er fint nok jo. Og forbindelsen og det hele ser rigtigt ud. Men vi kan lige prøve at tage mit normale af, så kan vi hurtigt lige se, om der skulle være noget stor forskel. Det skulle da ikke gerne jo, det er jo bare layoutet på tastaturet. Nu skal vi lige tage den her linje, der ligger over tastaturet af. Attention to detail. Det har de gjort for ligesom at hide de her skruer væk. Så ligger vi den der. Og i hele taget, så ser den jo lidt beaten up ud, men jeg synes, den klarer sig ret godt. Når du tænker på, at den her bærbar er godt og grundigt snart, den er i hvert fald over 2 år gammel. Jeg købte den i 9. klasse, og jeg er i gang med 2. G nu. Så den er godt og grundigt 2 år og 3 måneder gammel, så den klarer sig rimelig godt. Eller 2 år er det, 2 år er det. Så den klarer sig rimelig godt i forhold til, hvor gammel den er. Godt, af med den. Nå, jeg er lige til, hvordan den er booket for mig. Se den. Kan man nemt se, om den har en stor forskel, skulle den ikke gerne. Jeg går lige her på bordet, kan man se, der HD-DVD. Lige prøve at fokusere på det. Det er fordi, jeg tænker, åh, så shit, hvad var. I var ret glade for jeres HD-DVD. Den holdt så bare ikke særlig godt. Desværre for jer. Nu er det eller whatever. Så det er også en UK version den her. Den her op, det er en Scandinavian. Men den her, den gemmer jeg. Så kan jeg jo altid nå en knap eller to, hvis det andre går i stykker. Men den gemmer jeg og ligger til siden. Lad os få åbnet op for den nye indpakning. Så kan jeg hader, når man prøver tape på sådan noget her. For med sådan noget her vil jeg ikke særlig gerne sidde og begynde at og bøje eller et eller andet, typisk bøje eller andet, så har du af helvede løs jo. Fuck man, det er faktisk rimelig nice, selvom det ikke er glossy. Det her ser jo faktisk rigtig pænt ud. Også, og det med matcher jo rigtig, rigtig godt stadigvæk. Jeg vil sige, det er faktisk, jeg vil faktisk næsten have det sådan her i stedet for, at jeg har det her glossy stads. Nå, men så til lige at sætte forbinderen på. Ja, forbindelsen. Fanden, det er irriterende, at det der ikke er bøjet på samme måde fra starten af. Jeg kan ikke huske, hvor langt det andet det gik ind. Jeg tror nu, at jeg har den lige så langt i som den anden. Godt, så sætter vi den i. Plads. Sådan der, så ligger den der. Kabelsko er selvfølgelig op lige nu, fordi kablet er jo ikke designet. Det er jo ikke skubbet ordentligt sammen lige nu. Og så lukker vi skærmen, sætter batteri i. Basen igen. Og så prøver vi. Så. Well, vi fik i hvert fald lyser lige før. Well, jeg kan da i hvert fald navigere rundt med det. Fungerer rigtig godt, som det skal. Et spørgsmål, om det bare skal sættes fast og få lagt strippen på. Jeg prøver at se lige med. Gå ind i Mac OS X bootloaderen. Så prøver vi at skrive den. Ja. Jeg kan finde. Awesome.
Jamen, så er der ikke mere at gøre, end lige at gøre det her. Lige, når jeg ved ikke lige, om jeg vil måske lige give det her kabel her en bukkert. Nej, det er jeg allerede i gang med at bukke sig selv. Det tror jeg faktisk er meget bedre, end jeg begynder at bukke med det, fordi jeg er altid af til rimelig skrøbelig. Men jeg vil have at få den til at gå i stykker. Men som sagt, jeg har givet 103 kroner for det her tastatur, det nye. Så det er nu vist på, at faktisk godt kan betale sig at reparere en bærbar. For nogle gange, så kan det virkelig bare spille penge at reparere dem lidt mere. Hvis jeg skulle have så nu spørger jeg måske, hvorfor du købte dansk tastatur? Et, hvor der har danske knapper på. Ja, svar på det er ret simpelt, og det er, at det en, hvis jeg skal have en med dansk layout på, så kom jeg hurtigt af med omkring, hvad fanden var det nu? Jeg tror, det var helt op til 500 kroner for et tastatur med rammer i røven, mand. Når jeg kan få det til 100 kroner, hvor knappen så lige lidt anderledes end de andre, så er jeg da ligeglad. Og så går jeg da bare glad rundt med mit nye layout. Nej. Vi har den her så roligt på igen. Arh, den kan svært tænde for på den her. Det går den her linje her, der synes skal dække den væk, men den skubber også tastaturen ned samtidig. Så tror jeg, den er. Det ser helt nyt ud. Som man kan se, compared to, der er ikke stor forskel. Det er ikke glossy, men faktisk ser man det ikke rigtigt, og det ser måske lidt mere ud som om. Det ligner måske ikke rigtig så meget den anden del, men ja, det er ikke særlig slemt. Det er altid en sjov ting, de her kanter her. Hvis du er lidt statisk ladet, så kan du sidde sådan her. Og så får du små ministød. De er så minimale, men du kan lige nå at mærke dem. Det er rigtig, rigtig sjovt at sidde med sådan, når du sidder og keder dig sådan her. Så kan du bare mærke sådan. Det er faktisk ret sjovt, jeg ved ikke lige, det kalder mig dårlig humor eller whatever, men synes jeg, det er en lille sjov ting engang. Anyway, så tror jeg faktisk bare, at det her tastatur, det ender i den her pakke, det gamle. Og så kan jeg jo altid gemme den til en anden god gang, hvor jeg får brug for det. Jeg kan jo altid risikere at ombestemme mig, eller bestemme at flytte knapper over, eller sådan noget. Det tvivler jeg godt nok på, at det nogensinde sker, med at skifte en knap over. Ja, det er allerede et helvede bare at sætte en på, altså. Så alene at tage dem af, uden at ødelægge dem, det skal jeg ikke hen og lege med. Så lægger vi den her tilbage. Og lukker for min pakke. Og lige sætte de der airbags, dem så lidt. Og ja, så er min computer tilbage i god stand. Ja, okay, lige bruges de steder, hvor der er gået plastik i stykker og sådan noget, men altså, helt ærligt. Det her. Ja, ikke så slemt. Det er bare lidt troligt at grille dem, så der er faldet af. Og så kan man også lige her gøre sådan her. Men, whatever. Tak for så med. Comment, like hedder det. Jeg skal altid fucking rate. Det er en dårlig vane. Subscribe, selvfølgelig skal du kraftedeme gøre det. Så flæver jeg på dig, og så kølehaler jeg dig. Det gør jeg nok ikke, fordi så vil jeg være ondt. Ja, follow mig på Twitter.